Hvor er dommerne henne? Så er rød og hvidt jakke. Han havde en hvidt jakke. I hovedet. Nej, på kroppen, ikke? Hvad laver han? Det er sjovt. Thank you.
Jakob, vi skal lige snakke sammen. Han render med hovedet. Oh?
skal Aqil have lige så meget for. Ja, det skal han nemlig. Så er der nogle lort over en fuldt i sindsen. Ej, det er crap, ja. Jeg er fandme godt nok bange for det her. Jamen det kom den anden jo også, det kan de være stilsikker på. Det er bare sådan. Hva?